Radio Ronkedor præsenterer Ronkedoren og Ronkedullen. Grundvald og Rømer. En podcast lige mellem ørerne. I dette afsnit af Ronkedoren og Ronkedullen, der taler Jesper Grundvald og Dorte Rømer om tørklædet og frihedskampen. I den etnicitet, der er H meget helligt. Så hvis man vil sværge på nogen, som I ser som mand, så ser man altid, at jeg sværger på min mors flytninger. I islam er det altid kvinden, der skal, i hvert fald i den praktiserende del af islam, er det altid kvinden, der skal dække sig til, for at ikke manden skal blive ophidset. Nå, Jesper Grundvald, du har i den grad lavet hjemmearbejde. Ja, det må man sige. Det er jo ingen hemmelighed, at det er et emne, du og jeg har talt om tidligere. Nemlig, at vi må ind og tale om den kvinderevolution, er der nogen, der kalder det, der foregår i Iran i øjeblikket. Det vender jeg tilbage til lige om lidt, hvad det egentlig er. Det handler om drabet på den kurdisk-iranske kvinde, Mahsa Amini. Fuldstændig tragisk sag, som alle har fulgt, og endnu en illustration af det, jeg kalder religionsfascisme. Og jeg er rigtig glad, fordi jeg sagde jo i et af vores tidligere afsnit, at jeg vil simpelthen ikke diskutere de her ting, der foregår i Iran, fordi jeg ikke har viden nok. Så i dag, der er det dig, der kører mere eller mindre showet. Jeg tier stille og lærer, for du har nemlig talt med to iranske kvinder, og det er jo en af de ting, vi har fået. Ikke kritik for, men at få at vide, hvorfor tager I ikke kvinder og etniske kvinders kvindesagskamp op? Hvor jeg har det sådan lidt, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke, det skal de selv. Jeg kan støtte op om det, og jeg kan lytte, og jeg kan lære. Men lige her, der er det deres kamp, deres viden, deres historie, de selv skal fortælle. Og den retfærdighedssans, du har der, den deler jeg naturligvis. Og så passer den jo som fod i hose i et journalistisk princip, som meget 70'er-agtigt, da jeg gik der på Journalisthøjskolen i begyndelsen af 70'erne, hed, vi skal tale med eksperter, men vi skal først og fremmest tale med eksperter på konsekvens. Altså, det betyder nogen, der lever det virkelige liv. Det må være en af de vigtigste ting i den ægte journalistik, at man taler med de mennesker, der har det tæt inde på livet. Og det at være ekspert er jo ikke bare et spørgsmål om at have taget en PhD-grad i et emneområde, men også et spørgsmål om at have levet livet. Kommer til at præsentere dig og lytterne for to kvinder, som jeg ved hjælp af mit netværk har mødt derude. To kvinder, som kom til Danmark i en voksen eller næsten voksen alder. Det handler jo om den kurdisk-iranske kvinde, Mahsa Amini, som den 16. september bliver anholdt af moralpolitiet i en by i Iran, og bliver taget med på stationen for ikke at bære tørklæde på den rigtige måde. Hvad der sker, ved man ikke rigtigt andet end, at hun får en skade i kraniet og dør af det. Og det sætter først og sidst kvinder i Iran og uden for hele Iran i et oprør, og vi kender det fra de tv-klip, der har været fra YouTube og andre steder, hvordan man klipper sit hår. Og lidt senere i den her udsendelse i dag, der kommer vi til at tale om, hvorfor det med håret betyder så meget. Man hiver tørklædet af, men man går ind i en kønskrig, som selvfølgelig er lige så relevant i Iran, uanset kulturforskelle, som den er herhjemme. Det er meget stærkt, synes jeg. Hvad tænker du, når du ser det? Jeg bliver selvfølgelig påvirket af det, fordi det er nogle livsvilkår, jeg slet ikke kan forestille mig at vokse op under. At man religiøst kan vælte en hel kultur på så kort tid og gå tilbage til, at nu er alting tildækket og altså følelsesmæssigt bombe et land 100 år tilbage. Det er chokerende. Og endnu en gang, den lidt pessimistiske, globale historie om revolutioner, der tager røven på folk, for at sige det på folkeligt dansk.
og den er jo helt tydelig i Iran, at der var selvfølgelig nogle magthaver. Der er nogen, der ser blidere på Reza Shahen, der var der, fordi han jo var moderne på nogle områder. Ja, så jeg kan huske fra min helt tidlige ungdom, hvordan han fortalte Vesten, altså I bliver nødt til at acceptere, at vi skal have nogle penge for den olie, vi har. Det er vores ressource. I skal ikke bestemme prisen på det. Der var han jo sådan lidt, ja ikke den arabiske, den mellemøstlige verden, for husk nu, som jeg siger til rigtig mange mennesker, Iran er det persiske folk, og taler farsi, ikke en del af det arabiske verden, men olien er til fælles i Mellemøsten. Og der oplevede man jo, han sagde fra over for det, samtidig med, at han skabte en egen personlig rigdom, som var helt urimelig. Og det var man fra det religiøse præsteskab, der i høj grad lænede sig op af proletariatet og de fattige, fordi det blev et land med store modsætninger, til venstrefløjen, kommunister, helt venstreorienterede enige om, han skal sættes af. Og det gjorde man, og Khomeini kom tilbage, revolutionen var gennemført, nu skulle landet være frit. Nu skulle landet være frit. Endnu en revolutionær løgn, som man har set det overalt i verden. De kommunistiske revolutioner rundt omkring i verden, Sovjetunionen 1917 osv. osv. Det skal ikke blive en lang historietime, men jeg synes faktisk, vi skal gøre det, at vi nu springer til en af dem, som jeg gennem en tidligere taxachauffør kom i kontakt med. Virginia Alibur hedder hun, og er iransk. Jeg synes, det var lidt morsomt, at hun hedder Virginia. Hun hedder Virginia. Man oplever jo ofte i indvandrermiljøet, når man tager andre navne, fordi det er for vanskeligt. Men så det gode latinske udtryk, der betyder jomfru, findes også på farsi og i Iran. Den meget hurtige historie er egentlig ret dramatisk. Hun bliver i en religiøs familie tvangsgift som 19-årig. Det går slet ikke, som tvangsægteskaber jo ikke går. Og skal skilles, og det kan forældrene godt se, det holder overhovedet ikke. Samtidig er der dårlige, meget dårlige sociale vilkår i landet, så vejen er, at hun bliver endnu en gang arrangeret gift med en mand, som er flygtet til Danmark. Han ville væk fra militærtjenesten. Hun kender ham ikke. Hun har aldrig mødt ham. Men hun vil ud af det der helvede, hvor man er pakket ind i tørklæde og en kvindeundertrykkelse, som er helt modbydelig, og går så med på at holde der fast rømme. Blive gift med en stand-in, vil vi sige i moderne dansk. Det er simpelthen en bror til den mand, hun nu er gift med i Danmark. Hun bliver gift med i Iran, således at man på det tidspunkt kunne blive familiesammenført til landet mod nord. Men lad os lige høre Virginia fortælle lidt om sin egen barndom. Dengang jeg skulle starte på skole, og jeg var en lille pige på 7 år, jeg skulle bære chokolade, mens jeg gik i skole. Og det var rimelig hårdt for mig, jeg skulle bære chokolade, jeg skulle bære den tunge taske. Og jeg var en lille pige, så det var rimelig hårdt for mig. Jeg måtte ikke mange ting, det er bare fordi jeg var en pige. Jeg måtte ikke for eksempel cykle rundt. Jeg måtte ikke hoppe, eller løbe hurtigt. Eller det var mange ting, jeg måtte ikke, det er bare fordi jeg var en pige. Men jeg skulle være tjener derhjemme, det er bare fordi, jeg var en pige. Når du så vokser op i puberteten og så videre, og der sker det med din krop, og som der sker med alle børn og unge og drenge og piger af alle køn, fortsatte så din irritation eller vrede over for det der med, at du skulle have tørklædet på? Ja, det var det faktisk. Det var ikke kun, jeg skulle bære tørklæde, så det kommer der kommer andre ting imellem, fordi jeg skulle gemme mig altid. Jeg skulle ikke mere sådan en stramme tøj på, det var fordi de kunne godt se på mine bryster, eller så man er i gang med at vokse i. Så der kommer også andre ting, som det var rigtig irriterende. Det var det altid, siden jeg var børn. Vi var adskilt, der var vi børn. Jeg gik altid på den her skole, som det var kun piger. Og det var ikke adgang til drenge. Og så bagefter, når jeg blev færdig uddannet fra skolen, og så kommer jeg på universitet.
Vi var blandet, men ikke på en rigtig måde. Vi skulle sidde på hver side. Det er ligesom, det var en række for drenge eller en række for pigerne. Så vi var altid adskilt, også i busserne, i taxaen, i de offentlige transport. Vi var altid adskilt. Og så til Danmark, hvor vi for nogle kort stykke tid siden kom ind i hvert fald noget, jeg oplevede som et kæmpe paradoks. Er du tilhænger af et forbud mod tørklæder i skolen? Ikke helt. Jeg er ikke helt enig i det, bare fordi jeg tænker på demokrati altid. Man skal selv bestemme. Men selvfølgelig, når man er børn, man er ikke i den her stand, som man skal tænke sig om, eller man skal selv vælge. Selvfølgelig, det er altid forældrene. Og så det er ligesom, man bliver konformeret i Danmark. Når man kommer i pubertet, så børn kan selv bestemme, jeg skal bære chokolade, jeg skal bære muslim eller andre ting. De skal selv bestemme. Så generelt, så bryder du dig ikke om forbuddet? Nej, det gør jeg ikke. Det kommer faktisk som lidt af en overraskelse for mig, at hun som pige på 7 år, ikke så meget det, hun får tørklæde på, men at de er så separeret, og at det, som Virginia fortæller her, at hun ikke må hoppe, og hun ikke må løbe hurtigt. Og jeg tænker, wow, tænker du som 7-årigt barn, hvor vores 7-årige leger og shipper og cykler, den del allerede der, det er bare et lukket land, fordi hun er pige. Jeg vil ikke sige, at det kommer en overraskelse for mig, men det kommer faktisk lidt som en overraskelse for mig, hvor stærkt, hvor hårdt det er. Vi skal høre Sahara lidt senere i programmet, og det er den samme oplevelse, og de har faktisk den samme oplevelse af, at det på dem meget tidligt virker. Og nu kommer der noget, der lyder meget stærkt, men det virker som en seksualisering. En tidlig seksualisering, hvor man meget, meget tidligt i livet, med tørklædet, med skjulen af håret, og så alt det, hvordan man skal opføre sig på andre punkter, får at vide, at det må du ikke som pige. Men man kan som barn i bedste fald henholde det til, ja, det er bare en åndssvag tradition, eller en tradition, vi har. Men det handler også om meget, meget tidligt at få at vide, at vi passer på dig, fordi ellers er du farlig for mændene. Ja, det bliver af begge de to kvinder, jeg taler med, oplevet som en slags tidlig seksualisering. Den vinkel har jeg aldrig tænkt på før, måske fordi jeg er mand. Jeg var bare ikke klar over, at det var så tidligt, fordi de piger, som jeg ser i danske skoler, som har forældre, som går med slør, de plæderer jo netop for, at deres pigebørn skal have et frit liv, og de skal have lov til at cykle. Og det har vi jo også haft i Danmark, det her med, at så hævder man, at mødommen springer. Jo, at findes mødommen jo ikke, det hedder kønsgrænsen. Men jeg var sgu ikke klar over, at det var allerede fra 7 år. Det vil sige, det er første klasses alder, hvor man laver de restriktioner. Så jeg synes, at Virginia har en rigtig god pointe med at sige, ja, det frie valg gælder også for religion, men måske skulle man kigge på konfirmationsalderen. Det synes jeg virkelig er et interessant. Enig. Et interessant pointe. Virginias historie er så spændende, så vi har lovet hinanden, og jeg har lovet dig, at jeg vender tilbage til hende for at få en længere historie om hendes liv, og derfor bliver det i meget summarisk form, at jeg fortæller om det der fuldstændig vanvittigt, at da hun så bliver skilt med stand-in og får ret til at rejse ind i Danmark, så oplever hun faktisk det konkrete at træde ud af et fly og gå ned og blive modtaget af en ægte mand, hun aldrig endnu har set. Hun giftede sig med broren, men hun aldrig endnu har set. Og det interessante er, at de to mennesker er gift i dag og har 2 børn. Nu bliver jeg helt glad, at det endte med, på trods af et tvangsægteskab, at blive en kærlighedsrelation. Og det er jeg godt nok glad for. Runkedoren og Runkedullen. Grundvalg og Rømer.